Det her er en gennemgang af opgave M17 om en container, der trækkes op af et skråplan. Det første man skal gøre, det er at lave en tegning af situationen. Det er der som regel allerede i den her type opgave her. Gør det simpelt og bare slå nogle streger, så man kan se, hvad der foregår. Vi har kraften, den bliver trukket med, containeren, og så har vi antallet af grader, vinklen er her, og målestoksforholdet, det er herover. Og det næste vi skal gøre, det er så at indtegne retningen af de kræfter vi har med at gøre. Og den ene kraft, den har vi allerede, det er denne her, det er kraften som der bliver hævet i containeren med, den kender vi. Så har vi tyngdekraften, den har vi som regel altid med. Og så har vi normalkraften, som altid står vinkelret på underlaget her. Og så har vi gnidningskraften, den peger altid langs med underlaget modsat bevægelsen. Og det næste vi så skal, det er at finde størrelsen på så mange af kræfterne som muligt. Og man kan som regel altid finde tyngdekraften. Det kan vi i hvert fald også gøre her. Så har vi trækkraften, og så har vi tyngdekraften, og vi har som sagt retningen på normalkraften, og så har vi retningen på gnidningskraften her. Næste trin, det er at overveje, om man ved noget om den samlede kraft. Det kunne jo være, at man kender accelerationen. I det her tilfælde her, der er accelerationen 0, og det vil sige, at den samlede kraft, den er også 0. Da bevægelsen den foregår langs med skråplanet, så må den samlede kraft også pege i retning af skråplanet. Og det vil sige, at vi skal have lavet en konstruktion, hvor de kræfter, der peger bagud her, langs med skråplanet, de er tilsammen lige så store som den kraft, der bliver trukket med her fremad. Så det er godt lige at gøre sig klart, hvor er det, vi skal ende henne. Man kan overveje, om man skal tegne den samlede kraft ind. Måske bliver det for uoverskueligt. Det kan være, det kan betale sig at vente lidt. Næste trin, så prøver vi at lægge de kræfter sammen, vi kan. Og her der ved vi faktisk, at normalkraften og tyngdekraften, de skal tilsammen ende med at pege bagud i samme retning som gnidningskraften. Og dem skal vi lægge sammen, og der skal vi bruge et parallelogram. Jeg har parallelforskudt tyngdekraften her, og så har jeg parallelforskudt normalkraften her. Og det vil sige, den stiplede linje, der er her, den angiver summen af normalkraften og tyngdekraften. Jeg tegner den ikke ind som en kraft i sig selv, eftersom det jo bare er summen af to andre kræfter. Næste trin, det er så at finde ud af, hvad der mangler. Jeg fandt jo ud af før, at den samlede kraft skulle være 0, og det vil sige, at jeg har altså summen af normalkraften og tyngdekraft, den har jeg her. Og så har jeg gnidningskraften, og den skal så være så lang, som at når den går herfra og dertil, så er den lige så lang som derfra og dertil, sådan så at de kræfter, der virker langs med underlaget i den ene retning, ophæver de kræfter, der virker langs med underlaget i den modsatte retning. Og til sidst, så skal man lige tjekke, at alting passer med Newtons anden lov. Det kunne jo være, at man havde en acceleration. Det kunne være, at den var 0. Det er forskelligt fra situation til situation. Det er altid en god idé at tjekke, om det passer med Newtons anden lov. Det var gennemgang af kraftdiagrammer med udgangspunkt i den opgave, der hedder M17 container.